Alex, velkommen tilbage til Fullcraft episode 5. Som så vanligt har jeg spillet en hel masse, siden vi var her sidst. Og jeg vil godt lige starte med at vise jer nogle af de ting, jeg har fået lavet. Vi havde noget GP-problemer, som jeg nok kunne huske, hvor der var nogle maskiner, der sagde, at de ikke kunne køre, fordi jeg ikke havde nok GP-power. Og det har jeg forsøgt at fikse. Jeg har smidt nogle af de her, solar panels op heroppe. Jeg har 9 af dem i alt, fordi man laver 3 ad gangen. Og så har jeg lavet en af de her watermills, som har løbende vand på 4 sider, og derfor genererer den 16. Så nu har jeg 25 GP. Det er rigtig fedt. Så har jeg... hvis jeg holder shift nede, mens jeg går, så går man og prutter, som I kan se. Og det gør så, at de ting, der er rundt om dig, hvis det er ting, der kan vokse, de vokser helt vildt hurtigt. I kan se, hvordan kornen her, det vokser helt vildt op. Men når du bliver ved med at prutte i lang tid nok, så på et tidspunkt, så kommer resultatet af det, som I nok kan huske, hvad er. Og det første af dem, den har jeg simpelthen hængt op her på min væg. Den hedder My First Poop. Så den har jeg gemt, og efterfølgende poops har jeg så puttet i en kasse herover. Du skal holde shift ned i lang tid, før der kommer en poop, så det har jeg gjort nogle gange, når jeg er ved at løbe tør for mad, som jeg er lige nu. Jeg skal koge noget mere. Som I kan se nede på mine hjerter hernede, så har jeg nu 8 ekstra hjerter, og det er fordi, jeg har fået min nutrition næsten alle sammen helt op. Jeg mangler bare lige noget grain, jeg skal spise. Jeg går og spiser vegetable lige nu. Yes. Så jeg skal først spise noget grain. Har jeg noget, der er grain? Det her. Grain. Så må jeg spise noget rå wheat, når det kommer så vidt. Så har jeg fikset noget andet. Her, kan I huske den her skærm, jeg prøvede at lave sidste gang? Det var den forkerte skærm, jeg lavede en screen. Og den her screen, det er den, du kan bruge til at sætte op. Og så kan du tage en URL fra Imgur, og så kan du få et billede på din væg. Men den screen, jeg rent faktisk skulle bruge, det er en screen, der hedder... Information screen, og den er ikke svær at lave. Lidt glas, lidt redstone, og så nogle sten og nogle gold nuggets. Og når du putter den på en overflade, som indeholder en eller anden form for RF, sådan, så kigger den, hvad der er derinde, og så fortæller den dig det. Og som I kan se her bagved, så har jeg lavet et batteri nu. Det her, det er en basic capacitor bank. Den er rimelig nem at lave. Vi skal bare bruge nogle af de her basic capacitors, som rent faktisk kræver de her grains of infinity nu, så jeg er glad for, at jeg havde en masse af dem. Så den kan holde en masse strøm nu. Hvis vi kigger ind i den, så kan I se, at den kan have op til 1 million, og den kan input og output 1000 af gangen. Og når jeg smider den der på, så kan I se, at max der står 1 million, og lige nu så er der 285.000 i den. De putter strøm over i det her wireless RF battery, og så de her gutter her, de her wireless, det giver så strøm til de her to, og dem har jeg sat op her på sådan en måde, at hvis jeg putter noget ind her, der skal smelte, så bliver det puttet ind i den her sack metal, knust, går herned, bliver smeltet, og så bliver det puttet ud herover, så jeg får fordoblet alt, hvad jeg putter der ind i nu. Så har jeg lavet mig sådan en dev null her, som bare er en cobblestone og et æble, og det gør, at når du samler det op, du har puttet i din dev null, i det her tilfælde har jeg puttet cobblestone. Så når jeg samler cobblestone op fremover, så fylder den her op til 64, og så voider den resten. Så det, når man går og vanminer dernede, så er det godt at have sådan en dev null. Så hvad har jeg ellers lavet? Jeg har fået den næste af de her loyalty badges her. Lad os prøve at se. Hvis vi kigger herind, så har jeg fået den, der hedder 20 Hours of Playtime Silver Loyalty Medal. Og det er fordi, jeg har været meget på herinde. Jeg har brugt lang tid herinde. Jeg har lavet andet, det tror jeg ikke. Jeg har sat nogle af de her op til at putte ting ind i. Og så har jeg... Når jeg det her håndtag. Det her håndtag, det er ret vigtigt. Og det er fordi, at jeg hernede... I kunne måske lige høre det. Har jeg sat nogle spawners op. I kan nok huske, at jeg hentede en masse spawners på et tidspunkt. Og jeg har sat nogle af dem op på lønt. Jeg har ikke lavet et sorteringssystem, det skal jeg selvfølgelig have gjort, men vi kan lige prøve at gå ind og kigge her, jeg har her, så jeg kan komme op, og vi kan kigge ind til dem herinde. Her har jeg sat den bagerste dernede, det er en endermandspawner, og så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6 skeletspawner.
Og de kan spawne helt herude i hjørnerne, hvor der er mørkt. Men ellers så, det håndtag, der er deroppe, det forbinder til en stribe redstone, som er ovenpå de her spawners her. Og det gør så, at jeg kan slukke for de her spawners. Så hvis vi lige prøver op og hive i håndtaget. Så skal I bare se. Boop. Sådan. Det kunne jeg selvfølgelig også have sat dernede, men det gør ikke noget. Jeg har så flyttet mine andre ting herned. I kan se, nu vælter det bare ned med monster, ligesom den anden mobfarmer. Og her har vi så de her golden spikes. Og golden spikes, de er nemme at lave. Det er bare en masse guld. En guldblok, guld ingot og guld svær. Og så får du de her golden spikes. Grunden til, at jeg valgte dem, der er golden, det er, fordi de dropper XP, når monsterne de dør. De dropper ikke specielle player kills, men de dropper XP. Og det kan jeg så gå rundt her. Jeg har faktisk skruet temmelig meget ned for dem her. Jeg kan lige skrue lidt mere ned for dem. Det kan jeg så gå her og samle op. Og så har jeg craftet mig sådan en experience obelisk herovre. Experience obelisk. Den er lige her. Den er nem nok at lave. Solarium, det er bare guld og... det er bare guld og soul sand. Og så er der energetic alloy, det har vi lavet. En experience rod, det er bare energetic alloy og solarium. En fluid tank, det er som det plejer at være. Og den her, der skulle jeg så craft det her solar tuned power coating. Og det var heller ikke særlig svært. Der skulle bare skaffe noget organic black dye, som du får ved hjælp af kul og slime balls. Så det var nemt nok at lave. Og det den gør, det er, at jeg kan tage mit XP, og så kan jeg putte det ind i den her. Og så bliver det opbevaret i den her gut her. Så når jeg står her og samler XP op, så kan jeg bare smide det her ind i. Og så kan jeg gå igen. Og hvis jeg så skal bruge noget XP, så kan jeg tage dem enten 10 levels ad gangen, I kan se hernede. Jeg kan tage 1 level ad gangen, sådan her, eller 10 levels ad gangen. Eller jeg kan tage det hele, og det samme med aflevere det hele, eller tage det hele. Så har jeg flyttet mit enchantment bord herned. Og så har jeg lavet den her enchanter her. Fra... jeg kan ikke stave. Enchanter. Sådan. Finder.io. Og det er Darksteel Ingots, diamanter. Prøv at Darksteel Ingots. Det er bare alloy smelter med iron, pulveriseret kul og obsidian. Og med den her, der kan vi simpelthen lave lige præcis, hvad vi vil. XP, boost, autosmelt, blablabla, alle tingene. Og det, jeg godt kunne tænke mig, det var at få en... godt tænke mig at få looting, og jeg tror, der skal vi bruge nogle skulls fra monsterne. Jeg ser her, jeg kan få looting, yes. Så monster skulls, lapis og en written book, som jeg har lavet nogle af at putte her ind i, og lapis. Jeg skal lige se, om jeg har nogle monster skulls heroppe. Se, jeg skal have lavet et eller andet sorteringssystem, fordi det her, det er voldsomt irriterende, men så langt nåede jeg ikke. Og jeg vil heller ikke gøre det hele, uden at I så med. Nogle gange så er det bare fedt at sidde og bip, uden at skulle optage. Så det har jeg gjort her. Og se, jeg har 3 af dem der. Jeg har også fået 4 af de der Wither Skeletons and Skulls. Så det kan være, at vi skulle prøve at modificere en af dem. Det må vi lige prøve at se på. Men nu vil jeg gerne have looting på det her svær. Sharpness 10, Unbreaking 10 og Soulbound. Jeg tror nu ikke, det er Sharpness 10, fordi jeg skal stadigvæk slå 2-3 gange på monsterne. Så jeg tror bare, det er... Jeg tror, efter jeg repaired det, så tror jeg, det er blevet 5. Ligesom det var før. Så looting 3. Sådan. Og så har jeg min anvil sat op her. Boom. Boom. Og det koster 9 levels. Dem kan vi tage ud af den her over. Sådan. 9 levels. Sådan og sådan. Og så har vi looting 3 på det her svær. Hvad er det koster at lave mending? Det kan jeg ikke huske. Det er sikkert en af de sidste. Night vision. Warpool. Smelting. Jeg ved ikke, hvad det der. Nogle af dem ved jeg hvad. Leech. Insight. Det ved jeg ikke hvad. Holding ved jeg heller ikke. Den her har jeg fået en bog med Wither Weapon. Jeg har ingen anelse om, hvad den gør. Wither Arrow. Soulbound. Sweeping Edge. Lure. Nej, jeg tror ikke det, jeg ville. Infinity. Nå, det står der. Punch. Okay, det står der. Mending. Experience Rod. Og det var den her. Den var helt vildt nem at lave. Godt. Lad os prøve at se, om vi har, hvad der skal til at lave den. Der skulle vi lave noget... vi skulle have noget af det der Soul Singling. Det er det her. Og så skal vi have noget af det her energetic alloy. Og så var det sådan her. Det var nok omvendt. Fordi det er det jo gerne, når man gør det på den her måde. Ja, okay. Så lad os lige prøve at lave... laver bare lige en 3-4 stykker. Sådan her. Så putter vi det tilbage her. Vi skal også have lavet et opbevaringssystem. Og jeg tænker... Nu har jeg jo hentet de her... de her presses her.
Så jeg kan lave mig et ME-system, AE2-system. Men jeg tror faktisk, at Refined... Jeg tror, jeg hellere vil have et Refined Storage-system, fordi ME-systemen, den måde, den opbevarer informationerne på harddiskene, der er det per type, eller hvad man skal sige. Hej, kan du... han gav mig 4, og de der XP-tingeling der... Spise. Refined Storage-system er mere effektivt. Det er mere effektivt med den måde, du gemmer informationerne på. Så lad os se, om vi kan lave dem her. Hvad koster det at lave? Det koster 21. Okay, har vi nok til det? Kan jeg få? Sådan. Og igen. Bup. Ja. Det kan være, at jeg ikke har nok lapis. Det har jeg garanteret ikke. Nå, jeg vil lige lave de sidste mandlingbøger, fordi de er fede at have. Så kan vi putte det på mit svær, og måske på min bue. Og sådan på de gode ting. Det kan også være, at vi skal lave noget, der er bedre. Den der er ikke særlig god. Den er okay. Hvis vi får mending på den, så tror jeg, den er fed. Den der mangler efficiency. Fortune. Den der kunne også godt have mending. Og min bue. Ja, se, den er heller ikke særlig god. Vi kan måske også lave en ny bue. Men jeg vil lige skaffe noget mere XP. Og så hente noget mere lapis. Og så kan vi komme tilbage lige om lidt. Hvad er det her? Hvad er du? Du er et skelet, der stod... Hvordan kunne du stå der? Det forstår jeg ikke. Hvordan han kunne stå der. Mystisk. Okay. Heroppe ved min maskine og mine ting, der har jeg en kiste her, hvor jeg har en masse bøger i, og den vil jeg gerne flytte. Men hvis jeg smadrer den her kiste her, så popper tingene ud over det hele. Og I kan måske huske, at ved drawers, der er sådan noget binding tape, sådan noget packing tape, man kan putte rundt om. Og her i Actual Edition, som de her kister, de er fra, alle de her crates her, der er noget, der hedder en Storage Crate Keeper. Og for at lave den, der skal vi have en sådan black, hvad hedder den der, black quartz, og lidt træ og lidt jern. Så lad os prøve at tage lidt jern. 1, 2, 3, 4. Og træ, har jeg noget, der har en, ja, der har 4 her. Så prøver vi at lave den her. Og den måde, den så fungerer på, det er, at du putter den ind i. Så du lægger den her ind i, sådan. Og så kan du smadre den. Og nu beholder den så det, der er inde i den. Og når jeg så sætter den igen, altså stiller den på gulvet, så forsvinder den der storage crate keeper item, der ligger inde i. Den forsvinder. Så lad os prøve at stille den her. Hvad står den derovre? Der. Så hvis vi stiller den der, nu er den væk, men nu har jeg flyttet alle mine bøger herned. Så, jeg skal ikke gøre noget ved det her. Nå, lad os se, har jeg nogle efficiency bøger? XP boost, der var en efficiency der, den skal vi bruge. Se, der er den der weather weapon, jeg ved ikke, hvad den gør. Multishot respiration, depth strider. Respiration, det er til en hat. Skal vi lave en ny hat? Ja, vi skal så. Og nogle nye boots skal vi også lave, vi skal lave alle tingene. Så lad os lige sige depth strider til boots. Så kan vi lade boots ned også her, og så hat der. Ja, og så er det der til chest plate, så det er til leggings. Power 4, den skal vi bruge på en bow. Bow, holding, depth strider, efficiency, sharpness 1. Hvorfor har jeg gemt dem her? Det må være nogen, jeg har fundet, når jeg har været nede i de der dungeons. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle tage dem med. Jeg plejer aldrig at gemme de der dårlige bøger. Spikes 1, ved jeg ikke, hvad jeg gør. Efficiency 1, en mere, der bare skal ud. Holding, ved jeg ikke, hvad jeg gør. Soulbound 1, spikes. Looting 1, ja, soulbound. Unbreaking, den kan vi tage ud, den er god. Og ja, power 1, så ikke en masse skrald. Jeg tror lige, jeg vil craft lidt, lave lidt nyt items, sådan, så vi kan... Okay, det var 2 mandlingbøger, jeg behøver godt. Så vi kan komme, så jeg har noget lidt bedre udstyr. Hvordan går det med det her? Jeg spiser grain, den er snart op. Okay, fedt. Okay, nu gider jeg ikke en chance mere. Jeg har fået lavet et par items. Jeg kom ikke i gang med mit armor, det må jeg lave på et andet tidspunkt. Men prøv at se her. Toughness, strength, resistance og haste 3. Og jeg tror, det er fordi, at jeg har alle dem her højt op. I kan se også, at jeg har alle 10 orange hjerter hernede. Så det er rigtig fedt. Jeg har fået lavet min hakke lidt bedre. Efficiency 5, fortune og mending har jeg puttet på den. Mit sværd har jeg givet looting og mending. Og så prøv lige at tjekke den her bue her. Min hakke hedder Crystal Pick of Fortune and Mending. Og min bue hedder Quadruple Fireslinger of Death. Og det er fordi, når jeg skyder med den, så prøv at se her.
Den skyder 4 pile med ild i, og den koster ikke noget, fordi jeg har puttet Infinity på den. Så den her ene pil, som jeg har renamed, bliver til 4 pile, når jeg skyder dem, og de rammer alle sammen og gør skade. Så hvis jeg nu, jeg vil jo tør for bøger, så hvis jeg nu prøver den på dem herovre. Okay, der var et eller andet, der døde. Har vi så fået kogt kød? Så har vi fået kogt kød og noget leather. Hvis jeg nu bruger den her, har den, den har ikke sweeping edge, så den burde ikke ramme mere end en af gangen. Okay, prøv at myrde nogle af dem her. Så burde vi få en masse leather. Det er derfor, jeg bare har breedet og breedet, indtil jeg kunne få looting. Så vil jeg nemlig se, om jeg kunne få looting op og stå. Så kan vi få noget mere leather og noget mere kød. Ikke fordi jeg mangler kød, men det er rigtig godt at have. Så, okay. Det var 40 leather. Det var fedt. Hvor meget kød fik vi? Hov, er du... Der er ikke nogen, der stikker af her. Det ved I godt. Hvis man stikker af, så dør man. Okay, hvad fik vi? Masser af kød, masser af leather og masser af XP. Okay. Om, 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 om. Shift, så spiser man dem alle sammen på en gang. Okay. Åh, nis. Det kommer jeg så tit til at gøre, det der. Det er derfor, jeg har sådan en herinde. Okay, sådan. Og så kan vi... Der igen. Okay, godt. Jeg vil lige se. Jeg tror, jeg vil lave det her. Jeg tror faktisk, jeg vil se, om jeg ikke kan komme i gang med refined storage. Og det første, man skal lave, det er en solder. Hvor er den henne? Solder. Den her. Fordi den skal vi bruge til at lave det andet. Så skal vi lave quartz enriched iron, som er jern og nether quartz. Og så skal vi sticky pistons. Hvad kan vi bruge? Er det ikke noget, man kan bruge? I stedet for de der, så kan man bruge sådan noget rice noget. Prøv lige at vente. Slime ball, rice, den der. Okay, så det er bare rice dough, som vi får masser af, og så vand. Så kan jeg lave min egen slime balls. Fedt, eller så skulle jeg til at grave efter en slime chunk. Det gider jeg ikke. Okay, jeg vil lige gå i gang med at lave nogle af de her items. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Jeg har ikke rigtig meget nether quartz, fordi sidst jeg var herinde, der havde jeg ikke fortune. Så jeg lige hoppet ind i nether igen. Vi var herinde meget kort sidste gang. Jeg vil bare lige gå ind og snuppe noget af det her. Sådan. Se, ja, det er jo meget bedre, når vi har, når vi har fortune på den her. Plus, at vi får XP. Hvilket reparerer hakken. Så den burde repareres. Er den selvkort? Nej, det er jo skoven, der har selvkort. Så jeg vil bare lige vise, at jeg hopper lige herind for at hente noget, for at hente noget af det her quartz. Og så vil jeg se, hvis jeg falder over noget glowstone et eller andet sted, eller noget andet interessant, så kan vi også lige tage det. Jeg så for øvrigt i en anden video, der er andre, der spiller den her modpack her selvfølgelig, at man kan lave noget, der hedder en refurbished mobspawner. Og det vil simpelthen sige, at du tager en mobspawner, og så putter du Drop of Evil på den. Og Drop of Evil, det får I, som I måske kan huske, det er et rare drop fra Wither Skeletons. Der kan man få det der Drop of Evil. Så det tænker jeg, vi skal prøve. Nu vil jeg lige hente det her. Der er noget... Hvad er I? Der kører. En Firebat. Woo! Firebat. Nå ja, for vi kan lave os om til de her forskellige ting her. Så kan jeg lave mig om til alle de ting, jeg har slået ihjel, kan jeg lave mig om til. Så hvis jeg for eksempel vil være en kylling, så kan jeg lave mig om til en kylling. Der er nogen, der har bedt mig om at vise. Jeg kan lave mig om til en creeper. Men vi får ikke egenskaberne fra den mob. Så vi kan ikke... jeg kan for eksempel ikke, hvis jeg laver mig om til en firebat, så vil jeg ikke flyve. Så jeg kan ikke rigtig bruge det til noget. Det eneste, du kan bruge det til, det er, at du kan være for eksempel i et ethøj område, hvis du er en bat, i forhold til, hvis du er en almindelig... en almindelig mob. Så se, boop, jeg tror lige, jeg laver mig om til mig selv igen. Sådan. Så det vil jeg bare lige vise. Jeg vil lige skaffe nogle materialer, så løber jeg hjem, og så vil jeg gå i gang med at lave den der, de der ting, vi skal bruge. Kan jeg? Nice. Okay. Okay, fordi der er Thormcraft med i modpacken, så er der de her wisps. Kan I huske dem? Så peger på den, så står det der wisp. Se, de kan godt være ret svære at ramme. Nu har jeg den her multibue, som nok ender med, at jeg rammer en zombie pigman i stedet for. De dropper noget, der er ret vigtigt senere hen i Thorncraft. Så skal vi bruge de her ting.
Sådan. Og se, om den droppede. Hvad droppede den? Ej, den droppede bare en vis crystal. Øv. Nå, nogle gange så dropper de. Jeg ved ikke, om de dropper det længere, men de droppede noget specielt en gang. Det tror jeg stadigvæk, de gjorde. Det der... What the... Jeg ved ikke, hvad der nogle gange gør skade på mig. Au, hvad? Nå, det er den wisp der. Din bastard, hold op med det. Dø til døde, sådan. Jeg skal lige huske på, at jeg ikke har... jeg har ikke feather falling på de her støvler. Det der, det er en bikube, og jeg er ret sikker på. Prøv lige at vente. Lad os lige... For det, prøv at se, når jeg miner det. Det er stort set instant, fordi vi har haste 3 på grund af vores... at jeg har fyldt op på det rigtige mad. At jeg har alle de rigtige mad. Jeg vil bare lige se, om det her det ikke er en bikube. Hvis det er, så den er ret farlig. Vi skal ikke ind i den, men jeg vil bare lige se, hvad den hedder, når jeg peger på den. Hive block. Jo, det er en bikube. Den holder vi os fra. Der er honning inde i den, som du kan bruge til forskellige ting. Men når du smadrer ind i den, så kommer bierne ud. Og bierne, de bliver ved med at følge efter dig. Og de flyver hurtigt, og de gør ondt. Så dem lader jeg være med at røre ved. Så. Men jeg vil lige vise de der wisps der, og den der bikube. Så, og nu vil jeg løbe hjem igen. Jeg kan, forresten, man kan bruge den her, det havde jeg helt glemt at vise jer. Den her Waystone menu, den kan jeg bruge på hvilken som helst tidspunkt. Og så kan jeg teleportere hen, hvor jeg vil. Så selvom jeg ikke har slash home, så kan du stadigvæk bruge det, de der Waystone. Også selvom du ikke har en Waystone på dig. Så den ligger derinde, og det er den her lille scroll, der er hernede, hvis der er nogen, der har undret sig over, hvad det er. Okay, så får jeg lavet de der soldiers. Og dem... For at komme videre, så skal vi lave noget, der hedder silicon. Det skal vi bruge i stort set alle opskrifterne. Og hvis du putter det ind i en sag mill, så er der 50% chance for, at du får en silicon. Men hvis du putter flint ind i, så er der en større chance for, at du får det. Så det skal vi lige bruge nu. De her, de tager nemlig ikke imod strøm. Så selvom jeg siger den her, den vil ikke putte strøm over dem her. Så den tager ikke imod RF. Så jeg tror, vi skal lave en controller. Og der skal vi have rich, det der quartz halvøjse rundt om. En almindelig smooth stone i midten. Så skal vi have mere af det, der skal vi have silicon, der skal vi have en diamant, det har jeg. Så lad os se, om det hjælper at lave en controller. Og sætte den der. Kan vi så sende strøm ned til den? Det kan vi godt. Så får den strøm, og duer de her nu? Det gør de, godt nok. Så kan jeg så putte jern ind i en af dem. Sådan. Vi kan putte diamant, så laver den på dem. Vi kan putte noget guld. Og i det sidste her kan vi lave noget af det her silicon. Vi skal lige gemme noget af det. Sådan, så får vi printet silicon. Men det første, vi nok skal lave, det er speed upgrades. Fordi det er kæmpe vigtigt. Så der skal vi bruge sugar, det har vi redstone, det har vi en upgrade. Og der skal vi bruge mere af det her almindeligt glas. Og så en improved processor, som er det der printed silicon, vi er i gang med at lave. En improved processor, som vi også er i gang med at lave. Så her har vi printed silicon. Vi har improved processor her, og så skal vi bruge... hvor puttede jeg det der derind? Så vi kan tage det her ud. Og så skal vi have redstone. Gimme, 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 redstone. Var det den der? Det var det ikke. Burde sætte skilt på nogle af dem her. Sådan. Så begynder vi at lave de her. Så skal vi have noget sukker. Det har jeg herovre. Det har jeg ikke. Hvad har jeg gjort af det? Hvad har jeg gjort af min sugarcane? Nå, så må jeg op og hente noget. Det er heldigvis nemt. Og det sugarcane, virker også, når jeg står og prutter. Så jeg kan blive ved med at hente alt det sugarcane, jeg gerne vil have. Men nu skal vi bare lige bruge en lille smule til det der, til at lave sukker. Så det er nemt lige at løbe op og hente det her. Okay. Det var herover, vi skal bruge det til den her. Så kan vi lave nogle af dem der. Så skal vi lige lave noget sukker. Sådan. Så kan vi tage dem her ud. Dem skal nok heller ikke bruge så mange. Så kan vi bruge sukker og redstone igen. Åh, jeg glæder mig til at få samlet alting et sted. Det bliver så godt. Redstone og improved. Var det ikke det, vi skulle bruge? Nej, vi skal bruge upgrades. Hvor er det, vi laver dem hen? Var det her, vi laver dem? Nej, vi laver de der. Hvor laver vi upgrades hen? Var vi ikke i gang med at lave upgrades? Nå, det skal vi da. Det skal vi improve processor, og så glas og det der. Improve processor. Havde vi nogen af dem? Printed, improve... Prøv lige, jeg kan ikke se noget som helst. Guld. Improve processor. Det er dem der.
Det er dem der, vi skal bruge. Okay, og så skal vi have quartz, haløjsa, jern. Vi skal have noget mere jern. Vi får brug for rigtig meget jern her, fordi man skal bruge 3 jern, sådan. Så skal man bruge quartz, og så får vi det der, og så skal vi have glas, som jeg har puttet herop. Og så tror jeg nok, at vi kan lave dem her nu. 4 af dem. Og det er så dem, vi skal bruge sammen med redstone og sukker. Og det er den her. Yes. Så putter vi dem her ind. Og så prøv at lægge mærke til den hastighed, den her bar her, den bliver fyldt op med. Jo flere af de her speed upgrades, vi putter ind, jo hurtigere bliver det her. Så det allerførste, jeg vil foreslå, at I gør, det er at lave de her speed upgrades og putte herover. Så nu er den der bar allerede hurtigere. Og ved næste, så vil det gå endnu hurtigere osv. osv. Så det vil jeg lave til dem alle sammen. Men jeg vil bare lige vise jer, at det gør altså en kæmpe forskel, at I får lavet de her speed upgrades så hurtigt som muligt. Prøv at se nu her, når der er 3 af, så er det virkelig hurtigt. Og så kan vi tage den der ud. Sådan. Så det vil jeg lave det for dem alle sammen, og så kommer jeg tilbage. Så jeg får lavet nogle af de forskellige processors her. For at den her, den holdt pludselig op med at fungere. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var. Så er det fordi, der kan være mere strøm. Og strømmen har jeg lavet sådan, at jeg har de her coal generators. Dem har jeg lavet 3 af. De laver 60 RF hver. Og de bliver alle sammen puttet ind i den her, som så kan sende det ud og videre. Så jeg havde masser af strøm i den her, så jeg slukkede de her coal generators. Fordi de bliver ved med at brænde fuel af, selvom de ikke kan komme af med det, hvis man kan sige det sådan. Så hvad bruger den her nu? 44. Hvorfor bruger den det? Er den i gang med noget? Det tror jeg ikke, den er. Nej, så ved jeg ikke, hvorfor den bruger så meget. Lad os lige prøve at slukke dem her igen for nu. Det næste, vi skal gøre her, det er, at vi skal lave det her et grid. Der skal vi bruge noget glas. Vi skal bruge en machine casing mere. Der skal vi have... lige tage nogle af dem der. Machine casing. Sådan. Og så kan vi lave den der, tror jeg. Fordi vi burde have construction core og destruction core. Nå, det er nether quartz. Og hvad er det andet? Glowstone. Nether quartz og glowstone. Okay, jamen så må vi lige lave hver af dem. Vi laver bare 16 hver af dem. Sådan. Og det var vist bare sammen med det her, var det ikke? Sådan der. Nå, hvordan laver jeg dem? Basic processor. Har jeg ikke nogen af dem? Jo, det har jeg. Basic processor. Nå, okay, vi skal bare lave dem sådan der. Der kan man bare se. Okay. Kan vi så... nu har jeg den her. Kan vi så lave det her grid, eller hvad? Yes. Og det her kan vi så forhåbentlig opgradere til crafting grid med det samme. Vi hjælper en advanced og grid. Og grid, den der, og en advanced, det er den der. Sådan. Så får vi crafting grid nemlig. Det er ikke det samme, det ligner bare hinanden. Okay. Det her crafting grid, det her, vi kan putte alle vores items ind i, og her kan vi så craft og sådan noget. Det er rigtig fedt. Men før vi kan gøre det, så bliver vi nødt til at lave et drive. Den her, der skal vi have en kiste. Det behøver sikkert være en shulker box. Og det der. Så lad os lige se, om jeg ikke har en kiste. Det burde jeg have. Der. Kan vi så lave den nu? Vi mangler lige en af dem der. Der kan vi da godt lige lave. Sådan. Okay. Hov, nej. Nå, den kan vi lige samle op bagefter. Så stiller vi den der. Så skal vi lave nogle drive og putte ind i der. Så der skal vi simpelthen i gang med 1K. De her. Så skal vi lave de her gutter her. Kan vi lave nogle af dem? Vi mangler silicon og... Vi mangler bare silicon, og det er jeg i gang med at lave herover. Sådan. Og så kan vi lave... Hvor mange af dem her kan vi lave? 2. Det er, hvad er det, vi ikke har mere af? Vi mangler simpelthen glas. Okay. Kan jeg smelte det herover? I den her? Nej, den her nede. Kan vi lige få... all smelting. Og jeg skal lige tænde for den igen. Sådan. Okay. Og så putter den det her ind i. Yes. Okay. Så lad os se, om vi kan lave nogle af de her. Vi skal nok bruge... Vi skal bruge nogle stykker. Fordi vi vil godt opgradere dem til... Hvis man laver en mere. Hov. Jo, det er bare jern. Det kan vi godt tage. Så laver en mere. Ej, vi kan bare lave dem alle sammen. 12. Så kan vi opgradere til 4K. Og det er dem, jeg plejer at bruge. Der, så skal vi bruge basic processor. Så har jeg ikke dem. Hello? Nej, den der.
basic processors, det er... Okay, jern og... Jeg synes ellers, jeg har lavet en masse af de der. Skal have printed, så må vi lave nogle flere... De er der. Basic, så skal vi have... Skal have dem der derop. Det er derfor, jeg laver så mange af dem. Det er så, jeg ikke skal gøre det her hele tiden. Hvor mange skal vi bruge per styk? Vi skal bruge 4, og så 3 af dem der. Det vil sige, vi skal have 12. Så mangler vi redstone. Kom så. Og så kan, tror jeg simpelthen, at vi kan begynde at læse alle vores ting ind i det her system her. Kan jeg ikke det nu? Kan jeg ikke lave dem her? Nu mangler jeg redstone, fordi jeg lige har givet det hele til ham derovre. Fantastisk. Sådan. Bob. Hvorfor kan vi ikke lave en mere, forresten? Fordi vi mangler de der. Vi skal have 4 mere. Jeg er en clone. Sådan. En 4K-ting. Sådan. Og så skal vi lave dem om til de her kasser. Storage. Det. Så skal vi lave de her storage-kasser her. Og dem skal vi lave... Hvorfor kan jeg ikke lave flere af dem? De her. Hvad mangler vi? Vi mangler glas igen. Okay. Det kan vi heldigvis fikse. Sådan. Der skal vi have 3 mere. 1, 2, 3. Uup. Og så skal vi samle dem med dem her. Og så får vi de her harddiske. Og de skal i herover. Nej, hvor? Jeg blev snort rundt her. Okay. Sådan. Og her er det så, forskellen kommer fra et ME-system til et refined storage system. Det er, at her kan vi have 16.000 items i vores system. Hvis det er et ME-system, så vil hvert item, det vil tage en bitplads. Og det vil sige, hvorfor blinker den? Er den løbet tør igen? Den er løbet tør igen. Hold da op. Det kan være, det kan være, at vi kan nøjes med en af dem. Hvor meget bruger den her? Lad os lige se. Jeg tror lige, vi tager dem herfra, og så ser, hvor meget den bruger. Når den bare kører sådan her. Crafting grid og disk drive, så bruger den ikke ret meget. Godt. Vi skal nok lave en disk, der kan have noget strøm. Hvorfor får den der ikke strøm? Er en ikke nok? Prøv at tænde 2. Så den så begynder at fylde op. Jeg bruger kun 8. Eller fik jeg slukket? Jeg tror, jeg fik slukket i stedet for. Sådan. Og nu skal den der lige fyldes op. Ja, jeg skal have fundet ud af noget bedre strømsystem. Vi havde nogle forslag, som kom gerne med den. Ja, men den måde, du opbevarer tingene på, det er meget mere effektivt i refined storage. Så nu kan jeg bare gøre sådan her. Og så kan jeg lige tage de ting ud, jeg gerne vil beholde, og min dev node. Men ellers så kan jeg bare hælde alting herind. Og det er altid et fantastisk tidspunkt i Minecraft, når du kommer til det her punkt, hvor du kan hælde alle dine items ind i et centralt opbevaringssystem, og så kan du simpelthen craft tingene herinde, og så tager den tingene herfra og lægger herned. Det er genialt, og jeg elsker det. Yes. Dejligt. Nå, jeg har lige kigget på klokken. Den er blevet helt vildt mange allerede. Sådan kan det gå. Men vi har fået noget i dag. Vi har fået et refined storage system op at stå. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Vi har sørget for, at vi har masser af XP. Vi kan enchante. Og ja, jeg synes, det går stille og roligt fremad. Det er jeg glad for. Så mange tak, fordi du, dig, lige derude ved skærmen, fulgte med i videoen. Og så må vi ses næste gang. Tusind tak, fordi du så med. Pas på dig selv og din hund. Og så ses vi alle sammen næste gang. Hej, hej.